Her har jeg åbnet en model i NetLogo for at demonstrere, hvordan NetLogo er bygget op. Det første, man skal bide mærke i, det er, at der er 3 tabs her foroven. Der er en Interface-tab, hvor man har adgang til de her knapper og en eller anden form for visualisering i modellen. Så er der et Info-tab, hvor der er en beskrivelse af, hvad modellen gør og hvordan man bruger den. Og så er der et Code-tab, hvor man kan gå om og se den programmering, som implementerer eller realiserer modellen, altså hvordan modellen er lavet. Hvis jeg går tilbage til interfacet, så er der typisk 2-3 knapper. Der er en setup-knap, som sætter modellen op, og så er der en go-knap, som sætter modellen til at køre. Herudover så kan man typisk også justere hastigheden på modellen heroppe.